Vibeke og Martin bor i huset her sammen med deres 4 børn. De har valgt et beplantet filteranlæg til husholdningens spildevand. En af vores overvejelser var, at det var vigtigt for os, at det ligesom kunne falde ind med naturen, da vi bor i en stor have, så det ikke var sådan et anlæg, men det var det første, man lagde mærke til, når man kom ind i haven. En anden overvejelse var, at vi gerne ville have et rensningsanlæg, som var miljømæssigt godt forstået på den måde, at det var et anlæg, der ikke skulle have nogen kemikalier. Så var det her et anlæg, der var meget vedligeholdelsesfrit. Og min familie med 4 børn, der betyder det der noget. Så det var de 3 primære grunde. Et beplantet filteranlæg fungerer på den måde, at spildevandet bliver pumpet fra en bundfældningstank i jorden uden for huset over i selve filteranlægget. Her bliver vandet så renset ved at det siver ned gennem et tykt lag sand, før det ledes ud i naturen. Oven på anlægget er der plantet tagrør. Vi har haft det nu her i 3 år, hvor det har kørt. Vi har ikke oplevet nogen problemer overhovedet. Vi har tror faktisk kun en enkelt gang fjernet noget ukrudt i løbet af de 3 år, og så har vi en enkelt gang spulet slangerne. Så det er stort set jo næsten vedligeholdelsesfrit, men lidt har det selvfølgelig været. Og så har der været en enkelt overraskelse. Vi fik placeret anlægget bagerst i vores have, hvor der om sommeren jo bliver ret meget skygge. Og der skal vi til at beskære nogle træer, fordi der er lidt for lidt sol. Og det har vi kunne se på sivplanterne, at det skal have noget mere sol, så vi er nødt til at beskære nogle træer. Når først anlægget er i gang, skal man også lige kigge til pumpebrønden, så man ved, at cirkulationen i anlægget fungerer, som den skal.